inden for lægevidenskaben, jeg ved ikke, om I har været inde og se på sundhed.dk, og hvis I har haft en eller anden form for sygdomsforløb, hvor svært det kan være at læse. Hvis der skal være mere lighed i sundhed, skal man så ikke behandle folk forskelligt? Når vi har forstået vores gener, vi kender vores DNA, så kan du også se, hvilke patienter har hvilke behov. Vi diskuterer mere frit, og vi mødes mere på tværs, og scenen er på en eller anden måde lidt mere åben, så man faktisk også kan komme lidt tættere på. Jeg tror måske, vi alle sammen er lidt mere ærlige. Lige pludselig bliver man konfronteret med det, når der er en sygeplejerske eller en læge, der spørger dig, og så tænker jeg, sådan noget har jeg aldrig overvejet. Nej, så gå hjem og overvej det. Arrangørerne har virkelig været dygtige til at lave en sammenstilling af panelerne, sådan at man får en bredde, som faktisk er efterspurgt i min hverdag. Så det er jo Foreningsdanmark, der mødes her. Jeg er fuldstændig enig. Jeg synes, vi er forbløffende dårlige til at lære dem at gøre det bedst. At være ude og snakke både med folk og få input, det er en rigtig vigtig del af folkemødet. Der er nogle guldkorn ved nogle af debatterne, som jeg tager med hjem. Nogle konkrete idéer, der er kommet op, hvor jeg allerede har talt med nogle af mine forvaltningsfolk om. Er det noget, vi kunne arbejde på? Er det noget, vi kunne faktisk bruge i vores kommune? Så har forsamlingen jo sagt, at dette er et relevant spørgsmål. Og så vil jeg give det videre til jer. Det var egentlig overraskende.